Hej Sofia. Du har lige været med til at spille en super fodboldkamp, hvor I vandt 15-0. Hvad hedder det? Kan du fortælle lidt om kampen og hvordan du selv synes, du spillede? Jo, altså vi kom egentlig ind og var lidt alle sammen lidt nervøse, men vi prøvede at få hinanden til at få lidt nerverne ned. Og så gik vi i gang, og så fik vi jo et hurtigt mål. Og så kunne vi godt se, at det kunne godt være, at vi kunne få skåret lidt flere mål. Og så kom det egentlig bare meget naturligt, og vi fik skåret en masse mål. Og jeg synes egentlig selv, at jeg spillede okay. Vi lagt nogle gode bolde og sådan noget. Men, ja. Hvordan er det at spille fodbold i forhold til, at du normalt spiller i BSF på deres U16-hold? Det er rigtig sjovt faktisk, det synes jeg. Altså, så har jeg lidt sådan, der var nogle af spillerne, der kom ind og sagde til mig i kampen, og vi er lidt nervøse og sådan noget, så at det skal man bare prøve at lægge væk. Det vigtigste er jo bare, at vi har det sjovt, ikke, når vi spiller. Og jeg synes også, det er fedt, at der er nogen, der ikke spiller fodbold, som tør at komme ud og spille der fodbold. Ikke? Og så synes jeg bare, det styrker ligesom sammenholdet. Ikke? Men det må være en stor forskel lidt fra dagligdagen ude i BSF, ja, og så her. Ja, det er klart. Der er en del forskel, det er der. Men jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er hyggeligt og sjovt. Hvordan tror du, jeres mulighed er i skoleturneringen her? Altså, jeg vil sige, jeg må indrømme, at i starten, især før den første kamp, der var jeg godt nok lidt i tvivl, så vi kun har en 3-4 stykker, der spiller fodbold normalt. Jeg synes egentlig, at de bliver højere og højere. Så jeg tænker, at det bare, at vi går for det. Så I går efter at gå hele vejen? Ja, selvfølgelig gør vi det. Rigtig, rigtig dejlig indstilling at have. Skal meget tak for det, og super fornøjelse at følge dig på banen. Tak.